Jeg hedder Henriette, jeg er uddannet økonom, og jeg har været Teach First graduate og lærer på Søndervangsskolen. Før jeg valgte Teach First-vejen, var jeg selv en ambitiøs studerende, der godt ville have en karriere. Og jeg var faktisk også bekymret for, at hvad det her med at vælge at blive lærer, hvad har det med karriere at gøre? Du skal lige være her. Man kan sige, at de huse og firmaer, der i princippet rekrutterer normalt sådan som mig, de plejer at kunne sige, at de kan tilbyde en stejl læringskurve, og at man hurtigt udvikler sig. Det, der kommer mest bag på mig, det er, at jeg tror altså ikke, at nogen af dem kan hamle op med den læringskurve, man møder i folkeskolen. Verdens bedste 3.C. Jeg var sådan rimelig afklaret med ikke at være verdens bedste lærer fra start af. Vi ses. At være lærer er et rigtig svært job, og det er et job, hvor du hver dag bliver udfordret, at du hver dag skal være leder. Jeg kommer hele vejen rundt til dem, der sidder på deres pladser. Så jeg var egentlig okay med, at der var sådan ting i starten, der ville gå galt, eller at der ikke var noget, der var tabt, fordi der var hele tiden en ny dag dagen efter. Det vil helt sikkert være bedre at have flere penge til folkeskolen. Det vil helt sikkert være bedre at være flere lærere til børnene. Det vil helt sikkert være bedre, at de har nogle pænere bøger. Altså det er en utømmelig kasse, du kan bruge på det, og det er der bare ikke. Så du skal jo på en eller anden måde finde en måde at bruge ressourcerne rigtigt. Det er jo faktisk meget økonomagtigt. Er det fordi, du er en professionel lærer? Ja! Det som lærerjobbet kan, det er, at du selv er med til at implementere alt det, du sidder og snakker om. Og du har egentlig selv ansvar for at implementere det. Og det ansvar, det synes jeg, at flere egentlig burde ville tage på sig. Vi ses! Det gør vi. Hyg dig. Hej. Hej, mor! Ja. Vi ses, du.